Og så Kenneth. Hvad så, Kasper? Vi skal jo ligesom lidt videre med det her projekt. Ja, den bygger ikke sig selv jo. Det skal jo være klar til rulledag. Ja. Nu kan jeg bare ikke lige helt finde ud af med mig selv, om vi kan lige så godt. Vi kan starte med at sætte tanken på. Og så tænker jeg, at vi skal have noget karburator sat på, og vi skal lave nogle kabler, og vi skal have køler og vandpump, og jamen, det er jo mangler nærmest det hele endnu. Ting, der skal... Jeg tænker, at vi skal have gang i det med det karburator og køler. Når vi ligesom har de to ting monteret, om ikke andet så bare løst, så kan vi begynde at lave noget gaskabel, og vi skal have styr på noget bremsemaster og noget bremseslanger. De der bremsemaster, de der uoriginale vi har, eller de der universal, dem har vi både til højre og venstre side, ikke? Jo. For dem er vi nok nødt til at sætte på, det er det eneste vi har. Vi kommer til at skal have en tilbage på. Så hvis du finder sådan en blå gurv, lige løber en tur. Ja, jamen det gør jeg lige. Mens du lige finder de varer der, så gør jeg lige klar herude. Og så tænker jeg, at vi sender jer en tur ned til HH Partotech lige og ser, hvordan de klarer vores maler og grej. Er det ikke det, vi gør? Jo, lad os gøre det med. Jeg tror lige, vi skal blive på at have vores køler monteret igen, sådan, så vi lige kan få lidt styr på vores kølerslanger. Hvordan vi lige får det til at passe ind. Det skulle nok lige have været lidt større, inden den kommer afsted. Jo. Ja, de skrumper jo gerne lidt sådan nogle huller, når de lige får en gang pulver. Ja, det tænker man jo ikke over, når man monterer det. Der laver du jo bare. I hvert fald lige til sidst var vi også lidt presset, da vi skulle gøre alt det her klar. Der var lige rigeligt. Ja. Det er jo ikke sådan, at det ikke er vores primære job. Jeg vil sige, det er noget, der lige bliver lavet sådan lidt ind imellem, hvor vi lige tager noget tid til det. Så i betragtning her, det var sådan en ting, vi har lavet ved siden af vores almindelige job. Så er det sat nemt ved at blive godt. Det skal nok blive rigtig godt, når vi er færdige det her. Og vi skal have skåret inderskjolde og... Nej, og der er masser af arbejde. Vi kommer ikke til at kede os lige nu. Tror du, det går, det her, Gab? Ja da. Bare jeg får min vilje, der kommer gule slanger på, så går det vel. Så er alt godt, mener du. Så skal vi have derfra, og så i bunden af cylinderen herovre. Ja. Og den der, den skal vi have koblet på den der. Hvor svært kan det være? Det ser så fedt ud med det gule kølerslange der. Farichetti. Ja, det er ikke så dumt, det her. Og det fås jo altså også i flere farver, som man også kan se nede i hjørnet. Mega lækre produkter i det der silikone. Ja, det ved jeg ikke. Kenneth, hvordan er det at arbejde med overhovedet? Jo, det er super fint at arbejde med det her. Så. Okay, det er rimelig fedt med det der gule. Ja, det ser da konge ud, mand. Vi skal bare lige have fat i, jeg tror lige, vi skal til den her. Vi skal jo også have lavet noget overløb på det. Nå ja, men skal der en overløbsslange på der, fordi det har vi nemlig også i gul. Men det tænker jeg ikke, vi skal nu. Men nu har vi snakket om, at vi skal have den på i gul. Ja.
Ken har jo lige et smut ved frisøren, så er jeg jo lige alene hjemme lidt. Fik jeg lige malet de der dæk op. Vi snakkede om i sidste afsnit. Så jeg ved. Og med dig, Ken, vi fik lavet det der kølerslangeværk færdigt. Ja. Tror jeg, vi har vist dig, ikke det? Men det gjorde vi, og det blev nice. Hvad er du ved nu? Vi skal ligesom have fundet ud af, om vi har plads til alle de ting, vi gerne vil have heroppe på det styre her. Vi kan jo nok ikke undgå, at vi kommer til at skal skære lidt i de forskellige ting her. Man kunne måske godt tage den der, og så hvis man skærer lidt ud i skjoldet. Det kunne være lige meget kabel, det gik ind i bunden, eller gik ind her. Det betyder egentlig ikke så meget for os. Kan du ikke lige se, om vi har det skjold der af det gamle tællekød? Jo. Og der kom pulver derinde. Ja, det er simpelthen ikke til at sætte på. Vi fliver lidt af det af. Så. Det kan da være, det kræver lidt udvikling, det der, Ken. Skal jeg lige gå en tur, og så kommer jeg tilbage, så må vi lige se, Ja. hvor langt du er nået. Det kan du lige prøve at gøre. Så vil jeg til lige forklare lidt, hvad der er sket. Sker der her i rodebutikken? Vi har haft gang i mange ting lige her. Ja, Inden for ja den men sidste. nu skal det hele jo lige binde sløjf Vi har i på. hvert fald fundet ud af, hvordan vores bremsemaster de skal sidde. Nu er de godt nok lige løsnet lidt igen, men det her det er ikke den farve, scooteren bliver. Det er lige et prøveskjold, så det må godt blive lidt ridset. Det sker der ikke noget med. Så kommer vores beholder til at sidde sådan her. Så har vi været ved at lave en plade, fordi vi skal selvfølgelig have noget temperaturføler og noget på. Så den skal sidde her. Så skal vi lige have lavet noget hul til den Polini-føler, der kommer til at sidde her, eller vores Multimeter og multimeter. something, ja. Ja, Kommer lige et link. multimeter. Jamen, lad ikke mig stoppe dig. Det kan være, at du lige kan finde det her, den der Polini-ting, Nå, der skal sidde der. ja, selvfølgelig. Men var det kendt? Var det også et, Polini havde sponsoreret det her? Ja, det er også et, vi har fået Polini. Lækkert stykke værktøj. Det sidder vi også sammen, vi har på Derbyen, ikke? Jeg tror, det er med til her. Og så har vi den dødmandskontakt der, som giver stel, når man trækker i snoren. Ja. Men det er mere, hvor vi lige skal have den til at sidde, om vi kan få plads til den. Vi havde en drøm om, at den skulle sidde her, men der sidder også en bremsemaster inde på den anden side. Så kommer vi i hvert fald til at skal slive meget i den ledning. Jeg ved ikke, om man bliver Hvad hvis den stikker den anden? Det kan den ikke. Ja, ikke sådan. Sådan der. Hvor skal fingeren så ja. være? Så skal det være, fordi vi kan finde en anden dødmands. Vi skal bare lade den gå ned med det samme. Hvordan skal det her vende, synes du, Kasper? Sådan. Sådan her. Det kommer ikke til noget for mig. Nej, den var så. Jamen sådan der. Jeg spurgte dig, fordi at du har det skidt, når du ikke får lov til at være med. Nej, du spurgte mig, fordi du ved, det bliver bedst, når jeg lige er med indover. Ja, det ved jeg da snart ikke. Kasper, der er en hel masse mærkelige ting, vi skal have rodet med nu. Alle det her bremseslangeværk og sådan noget. Nu fortsatte du jo lidt der sidste gang, efter jeg tog hjem. Hvad har du lavet? Jamen, jeg laver faktisk ikke så meget. Jeg var ved Så det på ingen måde adskiller det sig fra, når vi filmer almindeligt? Ej, jeg var lige ved at rode lidt med vores gaskabel. Og så var jeg ved at montere en bremseslange. Der tror jeg, at du var taget hjem. Jamen, jeg så i hvert fald, der hang noget herhen bagpå. Fed i blå. Ja, det skal vi nok få noget høvl for, indtil den er færdig. Man kan jo frit sætte den bremseslange på, man bedst kan lide. Og det der instrumentering der, det er blevet færdigt. Det tror jeg faktisk ikke, der bliver vist. Ja, det er også blevet færdigt. Og så har jeg lavet sådan, vores gaskabel, det skal gå ind igennem vores styrskab. Det kommer til at være på lidt en anden måde, men når det lige bliver monteret færdigt i det grå skjold, når vi er færdige. Det her, det er så meget sådan nogle ting, der tager lang tid. Det er sådan en nørkelarbejde, ja. Det ser da godt ud. Vi var godt nok lidt i tvivl, om den kunne være der, den banjebold, men det ser da sådan set fint ud. Der er der masser af plads. Det er perfekt. Der er rigeligt plads. Det kan da gå. Er der noget, man skal være opmærksom på, når man fører sådan noget der? Det er vel egentlig bare, om det kan nå. Det er ligesom at føre et gaskabel. Det må ikke komme til at se i klemmen eller noget, der bevæger sig. Og så skal man jo have det bundet op, så det ikke rammer jorden. Og sådan, at man ikke selv bliver viklet ind i, når man vælter. Ellers så er der vel ikke nogen regler omkring det. Det kan også være skjold. Hvad skal det give sig for? Fordi at motoren gør sådan her.
Nu er den bremseslange tilbage på. Vi skal bare lige have fundet ud af at få sådan en på hernede, som der lige holder den op, hvor den stadigvæk kan bevæge sig i den slange her. Ja. Skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde den forreste? Vil du lige lege lidt med den her? Ja, den vil jeg gerne have også, hvis du gider tage den. Og så håber du tænker på, at det hele her, det skal af igen, fordi det der styreskjold her, det er det gamle. Det skal skiftes. Er det fint? Tak. Så normalt så sætter man jo sådan en støvhat på her. Vi har fået dem i sådan nogle gejler farver. Vi har dem i alle mulige farver. Vi viser lige et lille billede af alle dem, man kan få. Så vi skal selvfølgelig have den gule på. Okay. Lad os kende, hvor lang er du? Men, Hvor langt er du? Langt. Jeg er lige ved at forsøge at lave alt det der træls, kedelige finish og ledninger og sådan noget. Alt det som... Altså alt det, der tager en hulans tid, Ja, og man skal, og ikke rigtig ser ud af noget, faktisk. og man skal passe på, at tingene ikke sætter sig fast i noget andet, når styret drejer. Og det er super kedeligt at lave, ikke? Ja, det synes nogen, men det synes du ikke. Nej, men jeg kan godt lide, at det er nogenlunde. Har du mærket, hvor lækkert det er? Det er fordi, jeg har fundet sådan en rem her. Og så tænker jeg, så skal vi lige have et eller andet sat ned under der. Jeg skal lige se, om jeg kan finde et eller andet lækkert til det. Jeg ved bare ikke lige helt, hvad det skal være endnu. Det finder jeg lige ud af. Jeg så lige før, du var ved at lave nogle skabeloner. Ja, det er noget værd noget. Dengang vi monterede køler og det der lavede vi det skjold hernede, hvor vi skar nogle huller i og noget. Og vi har været ved at eksperimentere lidt med en eller anden form for udskæring, der skal være til de der. Det er jeg lige ved at skære en lille skabelon til. Og det er sådan noget der, det snyder også bare helt vildt. Det tager meget længere tid at lave det, hvis det sådan skal være lidt pænt. Ja. Nu prøver vi at se, om det kan lykkes til det. Her kan det kan jeg ikke lige vurdere det her. Du tegner det der, hvor det giver mening, og så skærer vi, og så må vi rette til bagefter. Det er noget bøv. Nu se det remmen. Har du en tusch? Hvad er det for en rem? Og så fræser Finn. Ja, nu er vi nok nødt til lige at prøve at pille det her af, og så må vi nok lige puste det lidt til. Herfra, hvor jeg står, der ser det sådan, okay. Det er først, når det kommer på, man kan se, hvor skævt det er. Det er godt, at vi får sejl i midten, så kan man jo ikke se begge sider på samme tid. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Hvad så, Kenneth? Status? Vi har fået lavet huller i de skjold. Ja. Til vores stilleforstærker her. Og så hernede ved køleren til vores kølerslange, der stikker lidt udenfor. Vores overtryks. Så har vi lige monteret nogle nye ventilhætter, vi har fået. Mega fede. Sygt. Og de fås i rød, sort og blå.
Jamen, hvad fanden sker der med det blå der? Jamen, sådan bliver det. Og det tegner en lille smiley igen. Det er en lille smiley. Det var en halv skæreskive, der kunne lave det. Ja. Det er lige det, vi prøver at køre efter nu. Ja, kør. Ken, jeg har fundet et powerfilter til os. Synes jeg, det var rimelig nice, og det passer også i tilspændingen til vores fine, originale PVK Carbovel. Det er mega fedt. Det passer godt til den her. Ej, det er fedt, der kom sådan noget stål ind i den. Det plejer der ikke. De er blevet sådan armeret. Ja, ej, hvor Jeg blære. ved ikke, om de altid har været. Nej, det har de ikke. Fuck, det er fedt. De kan da shit lige. Når man køber sådan en skumfilter, så kan man selvfølgelig godt bare sætte det på, som det er. Men hvis det skal være tæt, altså sådan, at det tager noget støv også, når man kører, så skal man sprøjte det ind i noget filterolie. Nu sætter vi lige vores bare løs på, fordi vi propper først filterolie på, når det er sådan, vi skal til at bruge den. Fordi det kan godt være, at vi skal have filteret af og på nogle gange. Det er fedest, når det er sådan, man ved, okay, nu skal jeg have det på, og så skal vi ud og køre. Så er det fedest. Ellers Hvor sprøjter du hen, når du... Du støver det bare lige over. Det er sådan ligesom en spraydåse, man får. Så man giver det bare lige sådan en by af det, sådan det lige ligger sådan henne i luftfilteret. Men imponerer det nærmest bare lige. Ja, det kan man godt sige. Så tager det lige alle støven. Det er super godt. Fed. Lad os se det. På. Skal jeg gøre sådan her? Nej. Jo. Og jeg har lige haft bud ned til vores venner nede ved HH Powdertech. Med de her bremsevæskebeholdere. De er blevet mega fine. Når man får sådan en filter der, så er der vildt mange af sådan nogle spacer med, vil jeg gerne kalde dem, sådan nogle tilpasningsstykker, sådan nogle adapterstykker, så man nærmest kan få den i lige den tilspæring, man vil. Jeg har lyst til at sætte den State 6 på, du kom med. Det kan godt være, at vi bare lige skal lade det være lige for en stund. Nå, et er jo luftfilteret, så den kan få noget luft. Men i den anden ende af spektret, der skal den jo have noget saft op. Ja, du har fundet noget benzinslange her, Kasper. Ja. Og så har du fundet sådan nogle små clips. Ja. Og det er lidt en jungle med de der clips i forskellige størrelser og forskellige slange, tykkelse, så det er der ikke rigtig nogen guide på. Dem du har været ude at finde, det hedder 8,5 til 9,5, dem du har fundet. Ja. Man kan sagtens sætte sådan en benzinslange på, uden at sætte clips på. Men hvis man gør det rigtigt, så sætter man clips på. Jeg har sat den ene ind over her. Og så hernede, der har vi sat, i stedet for en hane, så har vi bare sat en stus på, som der er fri gennemgang i hele tiden. Ja. Så kan man lige tage sin spidstang og udvide den her. Det var fordi, jeg kunne godt tænke mig, at den hane den kom til at sidde, så den var sat fast. Ja. Nu er det så også sådan, at der er jo ikke noget, der er ingen tilspænding på den her. Så den eneste mulighed, man har for at sætte den fast, det er jo med strips. Nu prøver vi. Vi kan altid flytte på den. Altså man kan jo ikke sætte den 100% fast med 2 strips. Men den sidder bedre end, så bare hænger det dingle, ikke? Så. Hvad skal du til at male? Vi har haft et skjold, vi lige har lavet et huller i, som vi bare har været sådan lidt voldsomt med, dengang vi lige lavede. Vi har jo ved at skære ud til det her år. Nu skulle vi så gerne se, om vi ikke kunne lidt pænere måske. Altså, vi er jo nødt til at skal have den der, den går herop og holder den. Men det er jo ikke nødvendigt, at vi skal så langt ind, som vi har gjort der første gang. Jeg tænker, hvis vi nu lige tager den bare sådan på den gode side, så vi er sikre til at starte med. Er det ikke pænere? Er det pænere at køre? Det kunne være flot at have den runding der. Sådan der, ja. Sav, for helvede. Det er ikke så tossigt, det her, var Kasper? Så du det herovre? Hvad er det, jeg skulle se? Den udskæring der. Ja. Hold nu kæft, mand. Var det ikke det, du gerne ville have? Jo, hold kæft, det Der sagde du det faktisk på en måde, som om, okay, det mente du faktisk. Det var... Jamen, det gør jeg faktisk også. Det kunne jeg ikke sige, at jeg kunne have gjort det godt selv, men det er godt lavet. Ja, men ved du hvad? Jeg har faktisk et skjold mere, der ikke er skoven i. Vil du teste mig i udskæring? Jamen, når man siger sådan noget, så er man nødt til at... Det forpligter. Altså, i ånden af, at vi virkelig skal forsøge at nå noget her i aften, så... Der er altid nogen, der er lidt smartere end andre. Men når det så kommer et stykke... det var godt, at du insisterede på, at de der, de skulle males, hva'?
Jeg synes ikke, det ser fint ud. Jo, det er rigtig godt. Jeg synes, det passer godt til... Altså, selvfølgelig passer det godt til jul og sådan noget. Men det er ikke sådan, det bliver for meget. Jeg synes, det er pænt. Altså, de vil jo tippe, når du drejer styret. Nå, juster. Det var den satan, når man spiller det fedt. Lige lidt mere. Det var det for dagens afsnit, Ken. Ja, jeg synes, vi har nået mange ting. Vi har nået mange af de der gode afslutningsting, der er. Vi må jo bare konstatere, ligesom dengang vi byggede sendagen, at det tager bare lang tid, når man skal samle det rigtigt. Ja, det er jo fint. Der er heller ikke nogen, der skynder på os. Næste gang så tænker jeg, at vi skal have resten af skjolden monteret på den. Mm. Så tænker jeg, at vi skal have den startet op næste gang. Ja, for næste gang, der skal vi have den rullet jo. Og have den trimmet ind, sådan at vi er klar til den 28. marts, hvor vi holder rulledag. Det skal vi nok nå. Altså, det skal vi. Vi når det altid. Mm. Det skal nok gå. Jamen, følg os ind på YouTube, ikke? Vi ses. Stay tuned.